Jamen ja, her over de sidste par uger, der har vi holdt et vinterferie og haft nogle syge børn og sådan noget, men vi får lige en opdatering herfra. Jeg har fået kørt gylde op på bakkerne, og så sker så det uheldigt, da jeg kører hjem med traktoren, at der sætter den sig i turboen. Så derfor så skal vi, den har vi så fået sendt på værksted for at kigge på den. Og der finder de så nogle aluminiumstumper i den turbo, så derfor så den traktor, den er lige så i gang med at skille af nu i motoren også. Og finde ud af, hvor det kommer fra, de aluminiumstumper. Så det er noget rigtig lort. Derfor så skal vi have spændt 830'eren fra den 6 fod plov, og så skal vi sætte den for gyldeovnen i stedet for. Hvis sporen er færdig med plov selvfølgelig, men det skulle den gerne være nu. Så det er det, vi lige skal have gjort. Nu er jeg sådan klar til i morgen, når det bliver frost. Så vi får en rigtig god uge med masser af frost og tørvejr. Så må vi se, om jeg kan finde ud af den her gedebuk her. Den er ikke lige så moderne, eller lige så fancy som den anden. Med el-hydraulisk benzin og sådan noget. Den er lidt mere old school, den her. Men det er sådan en nyere traktor til gengæld. Med en Iveco motor i stedet for en Dandere motor. Den må vi se, om vi kan finde ud af. Nu skal vi lige have spændt den der plov af, og så få gyldeovn. Så skal vi lige spænde den fra Maxum. Den kan vist ikke slæve den med fuld last. Den brugte vi lige til at hente hjem med, der hvor den anden traktor gik til. Så skal lige have luft i hjulene, efter vi er ude at plove. Der er ikke lige så meget luft i, som når vi kører med gyldeovnen. Men det er lige klar med til at lige smøre gyldeovnen. Så blev den spændt på. Klar til i morgen. Så må vi se, om der kommer noget frost, der kan bruges til noget. Klokken er nu lidt over 5, og jeg er ved at fylde gyldeovnen første gang. Så skal jeg prøve at køre videre på ruen, om det kan lade sig gøre. Kom på frosten. Så begynder jeg at løsne lidt op nu. Så begynder man kan se, hvad man laver. Jeg har lige været ude at mærke på jorden, at der er stadig en god frost nu, så jeg kører videre. Nu vil jeg lige sætte gylderaren i. Nu er der ved at være plads til, at jeg godt kan røre op. Så har frosten lagt sig. Og så er jeg lige været hjemme og hente en blind passager. Hun er syg i dag. Desværre. Så men nu kan vi være på hundegræsset og prøve at køre videre derop, så skal det anden gang. Så forlod hun mig igen. Nu må vi bare lige med et enkelt læs, fordi så var bedstemor klar til lige at tage hende. Det her gylde, vi kører ud, det er jo noget gylde, vi får fra et biogasanlæg. De kører sådan en økoperiode på 4 måneder hvert år. Og så i den periode, så leverer vi noget hø op til dem, som vi bruger sommeren på at lave ude i nogle enge, vi har. Så kører vi så op med en masse hø til dem. Og så blander det i gylden. Sammen med noget halm og noget andet ting. Og det gør så, at vi får det her gylde hjem. Hvor der så er en del tørstof i. Og det danner så sådan en masse flydelag, så der er sådan en hel skov, vi skal igennem, når først vi starter ud med at køre gylde. Som det også skal rette op. Det er også derfor, vi gerne vil gylden ud tidligt, fordi der er så meget tørstof i. Det tager lidt længere tid om at omdanne sig. Jamen det går jo fint med at køre med den her 830'er. Brugstraktor, som vi kalder dem. Og den måtte jeg jo lige låne. Men jeg ligger og kører her på hundegræs igen. Så giver det anden gang.
Og så kan godt være nogen, der spørger, hvorfor vi ikke bare gør det hele første gang. Jamen nu når vi kører gylde, så forsøger vi på at køre til enden med vores træk, de steder, det kan lade sig gøre. Og lige på den mark her, så passer det meget godt med lige at tørre vognen af hele vejen til enden. Og så giver det 2 gange, så har det fået det skal have. Så kommer vi ikke til at køre oven i det, der har fået gylde, fordi det giver altid nogle spor at gøre det. Ja, så vil den her heller ikke mere nu. Nu er jeg sprunget med talaterrimmen. Den kan vi ikke køre uden. Så det må vi lige skifte, inden vi kører videre herfra. Så kommer det til at køre igen. Det var dejligt. Det var dejligt, at var så hurtigt til at rykke ud. Og hjælpe os med at få en til at køre igen. Hej. Det er 3 dage siden jeg sidst har siddet her i traktoren med gyldeovnen. Det er fordi de sidste 3 dage, der har jeg bare lagt derhjemme og haft ondt af mig selv. Der har jeg godt nok været syg. Det har været træls. Især med det vejr, der har været nu her, så er det træls at bare lagt ind i sengen, når jeg kigger på det forårsvejr, der har været. Men det er dejligt, kun sådan dejligt vejr, så nu kommer rigtig i gang med forårsarbejde. De er også begyndt at pløje på og Lars med valtran og den 4 fod. Og så lige en opdatering på vores 840. De her skilten er oppe på værkstedet, og der er et stempel, der er gået til. Der er derfor, der er kommet stumper for det over i turboen. Så det er det ved at skifte. Så den kommer snart ud og kører igen forhåbentlig. Men tak fordi I har set med. Nu vil jeg køre noget gyldigt. Hej hej.